Velkommen til en kort introduktion til Hydropad. Hydropad er udviklet af Hydroinform, og mit navn er Jan Gregersen. Hydropad er et simpelt værktøj til beregning af hydrauliske nøgleværdier og stuvningsskruer for en ensformig kanal. Meget af det, som Hydropad kan man også beregne med almindelig håndregning eller tabelopslag. Men sådan nogle beregninger kan hurtigt blive temmelig besværlige, fordi mange af formlerne, man skal bruge, ikke har nogen eksplicit løsning, eller med andre ord, man er nødt til at iterere sig frem. Man kan selvfølgelig også bruge de mere avancerede numeriske modeller, men det er jo noget besværligt at skulle sætte en hel model op, hvis man bare vil have en idé om en parameter, eller hvor meget stuvning man skal forvente. Selvfølgelig kan Hydropad ikke klare beregninger af de samme beregninger, som de mere avancerede modeller kan. Men Hydropad kan give et hurtigt bud på betydningen af de forskellige parametre. En af idéerne bag ved Hydropad er, at man skal kunne se resultaterne umiddelbart efter man har ændret en parameter. Der er altså ikke nogen run-knap, så snart du ændrer noget, så vil resultatet også ændre sig. Skærmbilledet her ser ud nogenlunde som Hydropad ser ud fra starten. Vi har her til højre har vi tværsnittet, som er et trapezformet tværsnit, og her til venstre har vi så kanalens længdeforløb. Nederst kan man se den beregnede stuvningskurve, og det er den, der er i det blå område her, og det grønne her, det er det, der svarer til normal dybde, og den pinke her, det er kritisk dybde. Og så er der en række forskellige nøgleværdier rundt omkring her, som bliver beregnet hele tiden, når man ændrer på et tal. Lad os prøve at starte med at lege en lille smule med den, og vi kan prøve at starte med at sætte mandingtallet en lille smule ned. Altså det vil svare til, at der for eksempel er mere grøde i åen. Og hvis jeg sætter den ned, så kan man se, at der kommer mere modstand i kanalen, og det vil sige, at så stiger vandstanden. Og hvis jeg sætter den tilbage, så falder den selvfølgelig igen. Vi kan også ændre på kanalens hældning. Jeg ændrer på den her, og igen kan man se, at det hele, både stuvningskurven og parameteren, de følger med, når jeg ændrer noget. Man kan ændre på kanalens længde, og man kan ændre på den nedstrøms dybde, altså randbetingelsen her. Hvis vi sætter den lidt ned, så ser det sådan ud, og sætter den lidt op, så ser det sådan ud. Og man kan selvfølgelig også ændre på flowet, putte lidt mindre vand i, eller man kan putte lidt mere vand i. Man kan ændre på tværsnittets geometri. Det her, det er at ændre på bundbredden og på hældningen, sideanlæg på kanalen. Der vil være situationer, hvor man får en fejlbesked. Nu prøver vi at provokere den lidt. Det vil sige, at vi kommer ned her på noget, der ligner kritisk dybde, og der får man så en fejlbesked, fordi at modellen ikke kan beregne på sådan en situation. Så trykker man bare OK, og så er værdierne tilbage til, hvad det var før, og så kan man køre videre. Endelig så kan man skrive resultaterne ud til en fil, hvor man får nøgleværdierne og stuvningskurven ud. Hvis du vil vide mere om Hydropad, så kan du gå ind på www.hydroinform.com/Hydropad. Der kan du læse mere om Hydropad, og du kan også downloade den. Hydropad er freeware. God fornøjelse.